Hej og velkommen til. Så er det blevet onsdag, og vi er klar med vores anden online foredrag i den her omgang. Jeg hedder Maria Lauritsen, og jeg er kollega til Peder Dam, som vil overtage lige om 2 sekunder og fortælle om de gamle danske landsbynavne. Så rigtig, rigtig god fornøjelse. Jo tak, siger jeg også. Og velkommen til alle sammen. Vi skal snakke om de gamle landsbynavne og om stednavne her i dag. Her senere, eller til allersidst mere præcist, så har I mulighed for at stille spørgsmål. Og hvis der er nogen af jer, der ikke kender Teams, så er det op til øverst til højre, hvor der er sådan en lille ikon med spørgsmålstegn. Og hvis I klikker derind, så har I jeres mulighed for at skrive, og så samler vi det op til allersidst i forløbet. Dagens foredrag. Jeg vil lige hurtigt introducere mig selv og min tilgang til stednavne. Så vil jeg give nogle eksempler på, hvad stednavneforskning kan. Og så går vi altså ind i maskinrummet. Jeg vil snakke om, hvad stednavne er for noget, og hvad stednavneforskning er for noget. Jeg vil komme ind på udfordringerne ved tværfaglig brug af stednavne. Og jeg vil komme ind og præsentere et landsdækkende studie. Og her er vi altså inde i maskinrummet, hvor der bliver snakket lidt teknisk og lidt nørdet, for at sige det rent ud. Og hvis jeg har den rigtige fornemmelse af det publikum, som der er på den anden side af skærmene, så er der nogen, der vil elske det, og der er nogen, der vil synes, det er sådan lidt tungt i det. Men det bliver vi nødt til, for at vi kan præsentere det her på den rigtige måde, og komme ind på, hvilke muligheder der er, og hvilken problemstilling der er. Og derfra så går det også over stok og sten. Jeg vil komme ind på nogle af de danske stednavntyper og komme med konkrete eksempler på en række landsbynavne. Og nu må vi se, hvor mange af dem jeg når, men vi skal i hvert fald nå nogle stykker af dem. Så vil jeg give jer mulighed for at kunne søge videre og selv lære om stednavn, og måske slå nogle af de stednavne op, som I selv kender, eller som de landsbyer, som I selv bor i. Og til sidst, så tager vi så spørgsmålene. Og her må jeg hellere skuffe det med, med det samme, hvis I har haft planer om at stille konkrete spørgsmål om lige præcis det og det stednavn. Det kan jeg altså ikke lige svare på sådan på stående fod. Jeg bliver altid nødt til at have tid til at kigge i det. Fordi som I også vil lære her i løbet af dag, så er det nødvendigt at dykke ned i de ældste kilder, de middelalderlige kilder, for at man rigtig kan lave en ordentlig tolkning. Så altså, spørgsmål er meget velkomne, men tolkninger er konkrete landsbynavne, konkrete stednavne, blev vi desværre nødt til at takke nej til. Min tilgang til stednavn. Jeg er geograf og historiker, men har arbejdet meget tværfagligt med forskellige typer af kilder de sidste godt 20 år. Jeg har både arbejdet med middelalderkilder og historisk kort, men her blandt også stednavnene, ikke mindst, som har været mig en tro følgesvend gennem det hele. Og så er jeg også anvendt arkæologiske kilder, arkæologiske fundregistreringer i mit arbejde. Og lige præcis i dag, der kommer vi til at gribe fat i næsten det hele. Så havde jeg et postdoc-projekt fra 2012 til 2014, hvor jeg kortlagde og analyserede godt 14.000 bebyggelsesnavne med forskellige tværfaglige vinkler på det. Og så som den allersidste faglige kvalifikation, så er jeg gift med en navneforsker. Og det har den fordel, at hvis jeg laver nogle dummer, eller hvis jeg laver en fejl, så får jeg simpelthen problemer på hjemmefronten. Så det gør, at man prøver at oppe sig så meget, som man nu kan. Og så er det jo også en fantastisk sparringspartner at have. Hvis vi dykker ud i, hvad stednavnene kan, med nogle konkrete eksempler, så synes jeg jo, det er en fantastisk kilde til en svunden tid, som vi ikke nødvendigvis har så mange kilder til. Vi har for eksempel den gamle danske og den gamle nordiske religion, hvor vi selvfølgelig kan finde en masse ting gennem arkeologien, og vi har også de islandske sagaer, som fortæller en masse om det. Men det er de islandske sagaer senere kilder, skrevet flere hundrede år efter, at den nordiske religion var mere eller mindre forsvundet, i hvert fald delvist. Og arkeologien kan jo kun belyse nogle sider af det. Så her kan stednavnen også være med til at hjælpe. Og nu er det jo passende, at vi starter med Odense, hvor jeg sidder nu her. Og der kommer det første del af ordet, stednavnet Odense, kommer fra Odin. Og det sidste del kommer fra Vi, i den betydning, at det var en helligdom. Og den samlede betydning, hvis man sætter de to
ord sammen til Odense. Det betyder altså Odins helligdom. Og præcis hvad det så har været for en helligdom, og hvordan de har dyrket den, det kan vi så ikke sige umiddelbart, men vi kan i hvert fald få peget i retning af, at der er sket noget, eller der er foregået noget helt specielt her. Og på tilsvarende vis, hvis vi tager nogle af de andre potentielle gudenavne i stednavnene, så har vi Frølunde og Frølund, hvor første ledet sandsynligvis er Frej, og sidste ledet er Lund. Og Lund kan både betyde en lille skov, men lige præcis her, når der indgår et gudenavn eller gudindenavn, så er det mere sandsynligt, at det er den sakrale betydning, altså en hellig lund, eller måske ligefrem en offerlund. Vi kan gå over til Tyr fra Tislund, som findes flere steder, og Torslund, hvor det er gudenavnet Tor. Og så er det sådan, som jeg vil komme ind på, at flere omgange, der er altid en vis usikkerhed i at tolke de her stednavne. Men de eksempler, jeg har vist her, der er der to oplagte led i hver stednavnene, der har en potentiel sakral religiøs betydning, altså helligdom over ved Odense og Odin i første ledet og helliglund eller offerlund ved dem, der kommer længere nede. Så det er oplagt, at vi her har fat i noget, hvor der er en religiøs betydning og baggrund for det her stednavns opståen. Og også prøve at se på stednavne i lidt større perspektiv. En af de mest almindelige stednavne typer efter den endelse, som der indgår i stednavnene, det er de såkaldte torber. Og her ser vi et punktkort over de nordiske eller skandinaviske torber. Og det er dem, der i dag typisk udtales strup, drup eller rup. Og den har betydningen udflytterbebyggelse. Så alle de her, hver af de her punkter her, cirka 10.000, er stednavn, som har det samme efterled. Og forledet kan så for eksempel være Pederstrup, eller Peder, så det giver Pederstrup, altså Peders udflytterbebyggelse, eller det kan være Skovrup, udflytterbebyggelsen ved skoven. Og det, der er interessant ved at bruge de her efterled som en tilgang til stednavnene, det gør, at man kan prøve at kortlægge en bestemt bølge af nye bebyggelser i Skandinavien, eller dele af Skandinavien, som vi ser her. Fordi at hver af navnetyperne, hver af efterlederne, er aktiv i en vis periode. De er ikke brugt igennem alle 2.000 år, sidste 2.000 år. De er typisk brugt i nogle få århundreder. Og så har vi et redskab til at kunne datere både stednavnen, men også potentielt bebyggelsen. Og Torp er jo så særlig interessant, fordi den har været aktiv i slutningen af vikingetiden, starten af middelalderen. Og vi kan se, at det over i Skandinavien, der blev det mest brugt i den sydlige, eller sydøstlige del af Skandinavien, men også blandt de skandinaviske bebyggelser i England, det såkaldte Danelagen, også til dels i Normandiet, hvor der også var en udvandring fra Skandinavien, og hvor forskellige skandinaviske vikinger etablerede sig og anlagde nye landbrugsbebyggelser også. Det er en af de mest almindelige i Danmark. 29% af alle landsbyerne i Danmark har endelsen torp, og forledene er til gengæld meget varieret. Det kan både være en lang række af forskellige personnavne, men også en række forskellige substantiver og adjektiver og verber osv. osv. Så der er en lang række af muligheder i selve forledet. Som sagt, de findes i Danelagen, og det her det er faktisk en af måderne, man kan datere stednavnene på. Fordi hvis vi kan se, at det stednavn, hvis det ord, som bliver brugt i stednavnene, også bliver brugt blandt de skandinaviske udvandrere i Danelagen, så ved vi allerede her, at vi har et navneled, et ord, som har været aktiv i den her periode her. Så det har simpelthen været med til at kunne datere, hvornår torberne er blevet brugt som stednavneled. Altså at de er blevet brugt i slutningen af vikingetiden, starten af middelalderen. Og det er typisk på det tidspunkt her, hvor de bliver anlagt, der er typisk mindre bebyggelser. Og selv over i Danelagen, så er det faktisk mindre end mange af de andre danske bebyggelser, danske skandinaviske bebyggelser, der bliver anlagt i Danelagen. Hvis vi har sådan en navnled som Toft og By, så er det typisk større end torverne. Det ser det ud, hvis vi kigger på en anden navntype, nemlig dem, der ender på Lev, så er de i Skandinavien kun koncentreret i den sydlige del af den skandinaviske område. Det nuværende Danmark, Sydslesvig,
Skåne, landene, Halland og så enkelte steder længere nordpå op i Sverige. Men de her navntyper, dem der ender på lev, de er slet ikke brugt overhovedet i Danelagen eller i Normandiet. Så her har vi altså en type, som enten må være først være aktiv efter, at skandinaverne udvandrede til England, eller før. Og eftersom, at man kan se, at det er et meget gammelt ord, lev, det findes ikke i de middelalderlige kilder, i modsætning til torp, som blev brugt i de middelalderlige kilder, så er lev slet ikke brugt overhovedet, men det er beslægtet sandsynligvis med at levne, altså noget, der er efterladt. Så det er til synes et navn fra ja, jernalderen, slutningen af jernalderen. Der er en lang række af rigtig gamle personnavne, der optræder, for eksempel i Haderslev, mandsnavnet Hathar, og der er en lang række af ældre ord og navnestof i forledet i det hele taget. Og så findes den næsten udelukkende i det gamle danske område, som jeg nævnte. Det er næsten altid ganske store bebyggelser, hvis vi sammenligner dem for eksempel med torberne, og det er ofte kirkebyer. Så her har vi altså en lang række af indikationer på, at de her stednavne er betydeligt ældre end torberne, som jeg nævnte først. Lad os prøve at gå nærmere ind på, hvad stednavne er for noget. Det er først og fremmest et redskab til at kunne udpege en lokalitet. Det er altså en måde, man kan angive et sted på. Og det er altid sådan med stednavn, at det er et navn, som angiver en lokalitet. Og det kan godt være, at der findes et andet stednavn, som staves på præcis samme måde, men deres oprindelse kommer altså også to forskellige steder. Så et navn til en lokalitet. Og det gør jo selvfølgelig, at vi kan kommunikere med folk og angive forskellige steder ved hjælp af stednavnene, og dermed har det været et helt centralt redskab, ikke mindst før man fik kort og lignende. Så er der også det gode ved stednavnene, at de fortæller om lokaliteten på navngivningstidspunktet, og dermed kan vi også bruge det som en kilde til at forstå en masse ting i det landskab, som de bliver anvendt i. Det kan hjælpe os med at forstå tidligere tiders landskaber og kulturer, og så er det ikke mindst herligt, at bestemte navntyper eller bestemte efterled kun anvendes i bestemte tidspunkter. Der er også nogle af navntyperne, der bliver anvendt over, ja, gennem hele perioden, men rigtig mange af navntyperne har bestemte perioder, hvor de er aktive i. Udfordringen er så blandt andet, at næsten alle bevægelsesnavnene er dannet før vi har kilder. Og det betyder, at de skal tolkes. Nogle stednavne kan tolkes relativt let, mens andre er bøvlede. Og spørgsmålet er i øvrigt også, selv hvis vi løs i at tolke, hvad de står for, så er spørgsmålet om den beskrivelse og de ord, der er blevet anvendt, om det er noget meget konkret, eller det er symbolisk, religiøst, ironisk. Og de ord, som der bliver brugt i stednavnet, om det kun angiver selve bebyggelsen, eller måske hele området omkring. Og generelt, jo ældre navnen er, og jo færre kilder vi har bevaret om den, jo sværere er det at tolke. Stednavnens dannelse, der kan man operere med forskellige hovedgrupper. Der er de sammensatte stednavne, som er det mest almindelige, og det gælder både for 1500 år siden, og det gælder i dag. At man har dels et hovedled, eller et efterled, altså det, der også angiver navntypen, som beskriver lokalitetens art. Og så i modsætning forledet eller beskriverledet, som karakteriserer lokaliteten. Og hvis vi tager nogle simple eksempler på, hvad det betyder, så Søborg, det angiver altså en gård, som ligger nærheden af en sø. Og Nyrup angiver en torp, eller en udflytterbebyggelse, som er ny. Og Birkerød beskriver en rydning, som rød står betyder, i et birkerigt område eller en birkeskov. Og som I kan se her, det er samme struktur, som der er i navnet her. Og det gælder faktisk også på den måde, som vi danner stednavn på i dag. Altså Ørestad, en relativt nyt stednavn, det er jo den stad, som ligger ved siden af Øresund. Jernbanebyen, som er en ny bydel i København, angiver byen, der ligger på jernbanerne lå tidligere og ligger også ved siden af. Tietgenbyen angiver den bydel, som er opkaldt efter Tietgen, som er berømt her i Odense og meget af Danmark, og så videre. Så altså et efterled, som jeg i høj grad kommer til at snakke mest om,
og så et forled, som beskriver, hvad det er for noget, det handler om, eller hvad der adskiller den fra andre bebyggelser. Men der findes også usammensatte stednavne, både dem, som kun består af et led, Holm og Torp for eksempel, dem findes der nogle enkelte af, og så findes der en række, hvor der kun er en afledning, som for eksempel Inge eller Inge, hvor det er forledet, der beskriver, hvad der er specielt ved tingen, ved stedet, og efterledet angiver så, at det er i nærheden af, på eller ved. Og hvis vi har Herning, som kommer af ordet horn, så angiver Inge, at det her det er i nærheden af hornet. Og det skal så meget ikke forstås helt bogstaveligt talt, at der har været et horn i den bebyggelse her. Det skal nok nærmere forstås i retning af, at der har været en eller anden form for terrænformation, som har mindet lidt om en horn, eller i hvert fald en forhøjning. Det er ikke der, hvor der er allermest kuperet. Og tilsvarende vis, så om kan være en af tolkningerne, kan være forskellige bøjningsformer i dativ pluralis, så dalum kan betyde i eller ved dalene. Der er der også nogle særkategorier af stednavntyper, som jeg ikke vil komme ind på nærmere. Der er opkaldelsesnavn, præpositionsnavn, der er der også en type andre. Udfordringen er, at stednavn ændrer sig over tid. Og det gælder ikke mindst før, at vi fik en standardisering af stednavnene på samme måde, som vi fik en standardisering og ensretning af den måde, som vi staver ordene på. Så det sker først omkring år 1900. Og hvis vi tager en ting som Torp, eller efterledet som Torp, så har jeg her tre eksempler fra tre landsbyer på Fyn, hvor I kan se, at i de ældste kilder, der skrives de altid med Torp til sidst, og så stille og roligt så rykker efterledet sammen, så det sidste kun står rup, strup, og i nogle tilfælde ender det også med drup. Pointen er, at det her det er sådan en løbende, glidende, sproglig udvikling, som i det tilfælde her med Torp, sker det typisk i 1400-tallet, i hvert fald i starten af, eller i hvert fald senest i starten af 1500-tallet, men det er en sproglig udvikling, som næsten alle torper stednavnene gennemgår. Det er næsten kun undtagelse med dem, som skrives, hvor det kun er et led, altså hvor det kun hedder Torp, så bibeholder så den gamle staveform og skriveform. Navnenes stavemåde er og særligt var altså dynamiske. Og hvis man har arbejdet med nogle af de ældste stednavne, så kan det godt være en udfordring. Det gælder også derfor om at gribe fat i de allerældste kilder, vi har adgang til. Nu kan vi prøve at tage Kongsted ved Faxe som et eksempel. Det skrives på en lang række forskellige måder, og hvis vi prøver her at forlede det relativt nemt at tolke, det er konge, men stednavnet med efterledet er lidt mere bøvlet i det tilfælde her. Jeg har markeret de kilder, hvor Kongsted skrives med sted til sidst, og med gult og med grønt, der har jeg markeret de steder, hvor det skrives med tved til sidst. Og nu eftersom, at både den ældste kilder og også i dag, der skrives det i Kongsted, så skulle man jo umiddelbart tro, jamen så er det nok mest sandsynligt, at efterledet ved Kongsted var sted, som der også er en lang række andre stednavne, der ender med at skrive. Men hvis I lægger mærke til, så er de ældste, umiddelbart ældste kilder, det er faktisk afskrifter fra 1500-tallet. Det vil altså sige, at man har en skriftlig kilde, der er dateret til 1300-tallet, men den er blevet kopieret engang i 1500-tallet, og der gør man altså nogle gange sig skyldig i at standardisere stednavnene til de måder, som du beskrev på i 1500-tallet. Og hvis vi tager de kilder fra slutningen af 1300-tallet, som så faktisk er de ældste rigtige kilder, oprindelige kilder, så skrives den i stednavnet i alle tilfælde med tved til sidst. Så det tilfælde her, så har vi så relativt god grund til at tro, at oprindeligt så var det et tved stednavn. Og det her det er stor betydning for, hvornår det er fra. Tved betyder rydning og er et typisk navn, som er mere eller mindre samtidigt med torberne, det vil sige slutningen af vikingetiden, starten af middelalderen, hvorimod sted er betydeligt ældre
stednavn fra slutningen af jernalderen. Godt. Der er altså en masse muligheder og en masse udfordringer ved stednavnforskning. Den sproglige datering kan man bruge både i forhold til forledet og efterledet, ja, navntypen, om man vil. Ja, og det er kort sagt en fantastisk kilde, som kan hjælpe os med at forstå mange ting. Men vi har jo kun kilder fra betydeligt efter, at bebyggelsen er anlagt og navnet er dannet. Og der er selvfølgelig risiko ved fejltolkninger af navnet. Og der er også risiko for, at vi kan komme til at fortolke, hvornår, eller lave en forkert tolkning af, hvornår navnet og hvornår navntypen er fra. Jeg tror ikke på spontane navnændringer af pluf et bebyggelse ændrer navn. Og det tror jeg ikke på, både fordi at jeg ikke kender til sådan et eksempel, ikke sikkert i hvert fald, men også fordi at der er så mange mennesker, der har brug for det samme stednavn. Vi skal tænke på, at en bebyggelse i en tid, hvor vi kommunikerede mundtligt og ved hjælp af en, han har sagt, kollektiv hukommelse, så er det så vigtigt, at man har styr på, hvad der ligger hvor. Og der har stednavnene været et helt uundgåeligt redskab til det. Det er så at sige, når først et sted har fået et navn, så hænger det altså ved, fordi der er så mange mennesker, der er enige om, at det sted hedder det og det. Så det har været meget kompliceret, hvis man endelig skulle ændre et navn. Men man kan jo nemt forestille sig, at bebyggelser er blevet nedlagt, og der er i en periode, f.eks. en generation, 30 år, eller måske 100 år eller 200 år, har været en tom plads. Og så er det først derefter, at komme en ny bebyggelse på det sted der. Og hvilket navn har den nye bebyggelse så fået? Man kan nemt forestille sig, at den både har fået det gamle navn, og man kan også forestille sig, at den har fået det nye navn. Og allerede her, der har vi altså en brud mellem bebyggelse og stednavn. Og eftersom at vi gerne vil have arkeologien med fokus på bebyggelsen til at snakke sammen med navneforskning med fokus på navnet, så har vi altså her en problemstilling i forhold til at gribe det an. Og det kommer ind på senere også. Vi ved også, at der er bebyggelser, der er flyttet. Når vi kommer frem til vikingetiden og middelalderen, så er det typisk over relativt korte afstande inden for det samlede ressourcefelt, eller inden for det samlede ejerlag, men de er dog flyttet. Og hvad får den nye flyttede bebyggelse så af navn? Får det gamle stednavn, eller får det et nyt stednavn? Det er også en udfordring at sætte sig fast på. Men heldigvis så er der mulighed for at inddrage kilder fra andre fag, og der kan hjælpe os med at blive klogere på, hvordan det hele hænger sammen. Og hvis vi først starter med de historiske kilder, eller de historiske geografiske kilder, så findes der desværre ikke nogen direkte kilder, som siger, at den og den landsby er oprettet i det og det år. Det kunne jo også være dejligt, det vil afklare en masse af tingene. Daniel lagde skitseret det der, som jeg snakkede om, at nogle stednavntyper er blevet brugt over i England, når de skandinaviske indvandrere tog det over. Den kan først og fremmest bruges i forhold til Danelagen. Der er ikke nogen rigtig gode eksempler på helt samme måde. Så det er kun én metode, vi kan bruge der. Så er selvfølgelig en række historiske kilder, der giver indikationer. Ældre byer er ofte større end yngre byer. Det er næsten altid de der levebebyggelser og lignende, stedbebyggelsen også, som er betydeligt større end for eksempel torberne. Og nu fra øen Falster, så har vi nogle særlig gode kilder. Vi har både angivelse i, hvor store bebyggelserne var omkring år 1000 i de såkaldte bolangivelser. Vi har angivelse af, hvor store bebyggelserne var i midten af 1200-tallet i form af mark. Og vi har landkilde hartkorn, som er nedskrevet i 1400-tallet. Og så har vi Christian Fennings matrikel fra 1600-tallet, som er den ældste landsdækkende matrikel, der er bevaret. Og det, som den her graf viser, det er, at omkring, eller mål ud fra bol, så var torberne kun en fjerdedel af størrelsen af de ældre. Det vil sige, at den kun var en fjerdedel af størrelsen omkring år 1000 gennemsnitligt set, end de ældre bebyggelser af lev, løse og inge. Når vi kommer frem til midten af 1200-tallet, markangivelserne, så er torberne vokset relativt set mere. De er oppe på 40% af en gennemsnitlig størrelse af en af de ældre bebyggelser. Landgilde hardkorn, så er de oppe på endnu mere. Og når vi kommer frem til 1600-tallet, så er de oppe på halvdelen af størrelsen.
oversat til nudansk, eller et forsøg på at oversætte til nudansk. Torberne er i hele perioden mindre end de ældre bebyggelser, men de vokser trods alt mere end de gamle bebyggelser. Og forklaringen af det er jo ikke specielt overraskende. Det er, at de nye bebyggelser i form af torberne fra vikingetiden, middelalderen, er måske blevet anlagt som små bebyggelser, men eftersom de er blevet anlagt ude i skov- og overdrevsområderne, så har de trods alt haft bedre muligheder for at udvide deres jord, end de ældre bebyggelser, som har været allerede fra starten af været større. Vi kan også se, at de ældre bebyggelser ofte er kirkebyer. Der er altid undtagelser. Der er nogle relativt små torber, for eksempel, der er blevet kirkebyer. Om det skyldes, at de har været ejet af bispen eller hovedgårde, det er omdiskuteret. Men en anden del af forklaringen er også, at i visse egne, der fandtes det simpelthen ikke ældre bebyggelser. Og det største og tydeligste eksempel på det, det er Nordøstsjælland, hvor der er et fuldstændigt fravær af relativt sikre bebyggelser fra germansk tid, bevaret op til i dag. Vi har masser af ældre eng og lev og løse bebyggelser ude mod i den vestlige del af området, men når vi kigger ud mod øst, så er der kun yngre bebyggelser som Torber, Rød, Holt og lignende. Og eftersom der ikke er nogen gamle bebyggelser, eller ikke nogen helt store bebyggelser, så er der selvfølgelig nogle af de yngre bebyggelser, der har fået kirken, da der efterhånden skete en betydelig skovudrydning i de store skove omkring Gribskov og længere ude i østpå. En rigtig god kilde, og på mange måder den bedste kilde, det er selvfølgelig, for at komme nærmere ind på, hvor gammel navnen er, det er selvfølgelig at gribe fat i arkeologien. Udfordringen er bare, at et enkelt fund selvfølgelig ikke er noget bevis på, at der har været bebyggelse. Der har jo i større eller mindre grad været bebyggelse og udnyttelse af landskabet overalt i praktisk taget det meste af, af forhistorisk tid. Så det, man finder én ting, det er ikke noget bevis i sig selv. Der er behov for at konstatere, at der er sådan en systematisk overrepræsentation for at knytte en større gruppe af stednavne sammen til en bestemt periode. Og det kommer jeg også til at komme med flere eksempler på, fordi en af kernemetoderne, som jeg har brugt, det er omkring hver af de 14.000 bebyggelser, som jeg er punktkortlagt, der er undersøgt, hvor høj koncentrationen er af fund fra vikingetiden omkring den bebyggelse, for at se, om der er en overrepræsentation, for at se, om der systematisk er flere fund fra vikingetiden omkring de enkelte navne. Typer. Det allerbedste er selvfølgelig, hvis nu vi kan finde en bebyggelse arkeologisk, og vi kan fastsætte 100% sikkert, som Maria blandt andet har været med til, at den her bebyggelse her, med det stednavn der, kan vi følge helt fra forhistorisk tid og op til historisk tid, så der er kontinuitet. Det er dog desværre sjældent, at vi har de her meget store udgravninger, hvor vi kan følge bebyggelsen kontinuerligt, uden ophold, igennem alle perioderne. Og det skyldes jo blandt andet, at når vi kommer frem til vikingetiden, så vil mange af bebyggelseslevnene være under nuværende landsbyer. Og spørgsmålet er jo igen, om der er kontinuitet. Kontinuitet i stednavnet og kontinuitet i bebyggelsen. Og så kommer jeg til at gentage mig selv. Kan vi forestille os, at der har været et tidspunkt, hvor en bebyggelse er forsvundet, og så har der været en periode, hvor der ikke har været boet nogen, ikke i form af en bebyggelse i hvert fald, og så er der kommet en ny bebyggelse. Og jeg snakker meget om sådan nogle halvgode jorder, at man i krisetider, der er det oplagt, at man har nedlagt nogle af de bebyggelser og opgivet nogle af de bebyggelser, hvor jorden omkring ikke har været så gode. Og når der så igen har kommet gode tider, og der har været behov for at ekspandere og opdyrke nye jord, så er det oplagt, at man flytter derud, hvor der trods alt er nogle relikter, der er nogle af de gamle ære, der er nogle af de gamle strukturer, som man kan genbruge, og måske også nogle af de halvgode jorder, som trods alt er bedste, og så lover man de allerdårligste jorder fortsat være uddyrket. Og som sagt, der er også bebyggelser, der fylder. Det, der en af pointen, det er, at der ikke er 100% sammenhæng mellem stednavn og bebyggelse. Der kan ske brud, og hvis vi gerne vil sammenkøre arkeologi og stednavn, så har vi en udfordring der. Og jeg aner jo ikke, om der er 70, 80 eller 90% sammenhæng mellem stednavn og bebyggelse. Men mit bud er, at det er et eller andet sted i den størrelsesorden der.
Og det skyldes, at jeg ser så stor en sammenhæng mellem det, jeg kan se i de arkeologiske databaser, og så ved stednavntyperne. Så der er en rigtig stor sammenhæng. Den er bare ikke komplet. Jeg kan også se, der er afvigelser. Og derfor er vi bud også på en løsning, at vi prøver at lave nogle store analyser, hvor de enkelte kildegrupper kombineres. Jeg dykker selvfølgelig også ned i regionale analyser, ikke mindst Falster, hvor de har den fantastiske Falsterliste med angivelse af bol fra omkring år 1000. Og jeg har selvfølgelig også masser af eksempler, men jeg lægger fokus på de landsdækkende analyser i mit postdoc-projekt. Og fordelen ved en kvantitativ analyse er jo selvfølgelig, at de nævnte problemstillinger ved hver fagene typisk vil drukne i datamængden. Mange af dem ved i hvert fald. Den her problemstilling her vil i høj grad blive mindre, når vi ser på stort materiale. Det samme med bebyggelse og fløter. Og de mange regionale forskelle kan også håndteres ved at se på mindre regioner en af gangen. Og problemerne ved eventuelle fejltolkninger, som også ved undtagelsen selvfølgelig, vil også drukne i datamængden. Og så kommer vi så til det landsdækkende stednavnesæt, som jeg har udgangspunkt i dag. Der kortlægger alle Danmarks landsbyer og enkeltgårde og hovedgårde fra den ældste landsdækkende matrikel, den såkaldte Christian Fennings matrikel. Det er godt 14.000 bebyggelsenavn og bebyggelser, som blev kortlagt. Det lykkedes mig at få klassificeret efterledende for 3.500. De sidste 1.000 måtte jeg droppe, fordi det var ikke muligt at tolke. Og af dem så var der igen 12.000, som kunne klassificeres til en af de 54 mest almindelige navntyper. Det vil altså sige, at rigtig mange af efterledende tilhører en af de der almindelige efterlede, som lev og sted og torp, som jeg nævnte på gang efterhånden. Jeg stod i høj grad på skuldrene af navneforskernes arbejde de sidste mange år. Bogserien Danmarks stednavn var en guldgruppe at finde hjælp fra, og så er der udgivet en række monografier, og så lavede de også selv nogle navntype klassifikationer. Så tog jeg takseringerne fra Christian Fennings matrikel, altså antallet af gårde, og hvor store de var målt i det såkaldte Tønder Hartgården, og jeg registrerede også, om de var kirkebyer eller ej. Og så relaterede jeg dem til arkeologiske fund fra fund og fortidsminder fra vikingetiden af. Og hvis vi så prøver med den metode at sætte lev og torp op for hinanden, så har vi allerede fundet ud af, at lev er et ord, der ikke kendes i middelalderen. Det gjorde torp til gengæld, det optræder flere steder i landskabslovene, ikke mindst jyske lov. Vi ved, at ved lev, der er det ældre ord og navne i forledet, i modsætning til torp, hvor det i høj grad er yngre ord og yngre navne, som f.eks. bedre. Vi ved, at lev ikke er kendt i Danelagen, men det er torp til gengæld. Og så kunne vi så se, at lev gennemsnitligt set, der er der 57% af dem, der er på kirkebyer. Det er mere end 5 gange så mange som torperne, hvor det kun var 11%. Altså markant forskel. Og vi kan se, at lev på bygelserne var mere end, eller var knap 3 gange så store som torperne. Og vi kan se, at lev relaterer tydeligt til det vikingetidige fund. Det gør torp dem måske ikke. Og det undersøger jeg ved at lave sådan nogle grafer her. Og jeg ved godt, at de ser lidt bøvlede ud at læse. Men det, jeg skal forestille mig, det er, at linjerne omfatter forskellige typer af stednavn. Og opad, jo højere det er, jo højere er fundkoncentrationen inden for de enkelte buffertyper. Og først viser så, hvor mange fund, der er gjort mellem 0 og 500 meter. Og så får vi så fundkoncentrationen i bufferzonen 500 til 1000 meter. Og så den fortsætter vi ud af med 500 meters buffer derudad. Og lev, og i øvrigt også de andre relativt sikre ældre bebyggelser, har en markant overrepræsentation inde i 0-500 meter. Hvorimod den falder drastisk, når vi kommer ud til bufferen 500-1000 meter. Faktisk så falder torp også en lille smule, men det er ikke meget. Og det her er en af grundene til, at jeg tror, at torperne fandtes tilbage til vikingetiden, men jeg tror, at langt hovedparten af den faktisk er fra 900-tallet, eller lige fra 1000-tallet og 1100-tallet. Og samlet set gør det, at jeg
Og det er ikke det er også en masse andre end mig, der gør, men ser Lev som fra den sidste del af hjernerne, 300 til 800, og torberne primært 900 til 1200. Og her vil gerne lige bemærke, at det her står primært, og det er sikkert, at der kommer torber også senere hen. Og der er endda en enkelt i hele Danmark, der er en enkelt, der er fra eftermiddelalderen, en herregård over på Sjælland, Erikstrup. Så der er en enkelt fra eftermiddelalderen, men jeg tror, hovedparten af torberne er fra 900 til 1200. Der er nok også nogle fra 800-tallet og 700-tallet, men jeg tror ikke, det er hovedparten. Og hvis vi lige skal prøve at se det her lidt i helikopterperspektiv, så synes jeg i og for sig, der er noget som helst nyt i det her. Det har været kendt blandt navneforskere og mange arkeologer og historikere i mere end 100 år. Og jeg har selvfølgelig valgt Lev og Torp, fordi de er så relativt tydelige i de tegn, som det giver. Så det er dejlige, to dejlige pædagogiske navnetyper at tage udgangspunkt i. Allerhøjst så har jeg understøttet og bestyrket det, der er kendt, og så nuanceret og konkretiseret måske. Jeg håber, at jeg har bidraget med mere nyt ved de andre navnetyper. Men efter jeg har haft et par diskussioner på Facebook og haft gjort noget reklame for det her oplæg, så kan jeg jo se, at der stadigvæk er folk, der er uenige i det her. Så det er altså ikke alle, der mener til det, som jeg lige har sagt. Og hvis I vil vide mere om det, så må I så prøve at dykke ned i den litteratur, som jeg også henviser til her senere. Og som sagt, en forbehold. Data er kun for Danmark. Hvis vi har sådan en som Torp, så fortsætter den med at blive brugt i Sverige, helt op til vores tid i og for sig. Der skifter betydningen af Torp så lidt, men i princippet så er det en navntype, som fortsat bliver brugt i Sverige. Som sagt, primært, det er ikke kun. Og så som jeg også nævnt, der er ikke 100% overensstemmelse mellem bebyggelse og stednavn. Lad os se på nogle af de andre. Heme er en af de mere interessante. Den er i høj grad jysk orienteret, spredt ud over det hele. Vi har dem der også andre steder. Der er en enkelt på Bornholm, Gudhjem. Og heme har egentlig samme oprindelse som det ord, som vi også selv bruger i dag for hjem. Så Gudhjem er i og for sig den samme betydning, som umiddelbart er det, altså gudernes hjem. Præcis hvordan det så skal tolkes, det er så omdiskuteret. Morum, som I kan se, der er en af de få, hvor den faktisk skrives som heme til sidst, i den ældste kilde fra 1231, kommer, hvor forledet er marth i betydningen skov, altså bebyggelseshjemmet i nærheden af skoven. Som I også ser ved morum, så er heme en af de navntyper, hvor der sker en stor, lydlig og udvikling i den måde, som navnene udtales på, den måde, som navnene skrives på. Og de fleste heme-navne ender faktisk på um i dag, ligesom morgen. Som sagt kommer af samme ord som hjem, men her er mere med bred betydning ejendom eller bebyggelse. Der er klart ældre navnestof og ordstof i forledet. Den findes i og for sig i hele det fællesgermanske område, hele Nordvesteuropa, men den findes ikke blandt de skandinaviske bebyggelser i Danelagen. De er klart større bebyggelser og oftest kirkebyer. Så altså ikke nødvendigvis 100% samtidig med levebebyggelserne, men omkring samme periode. Ja, markant større bebyggelser og relaterer meget tydeligt til det vikingetid fund, faktisk endnu tydeligere end Lev. Sted minder en for sig lidt om det, men der er også, ikke mindst i Vendsyssel, der er der en lang række af bebyggelser, der er noget mindre, og som har navnestof og ordstof, som muligvis indikerer, at de lige præcis i Vendsyssel er yngre. Og der er måske ikke en sammenhæng med den måde, som at sted op i Norge forestiller med at blive brugt langt op i middelalderen. Så det skyldes måske sammenhæng med det norske område fra Vendsyssel af. Vi kan tage Ølsted som eksempel, som findes flere steder fra flere steder i landet.
hvor forledet i de første tre tilfælde simpelthen typisk, eller hvad hedder, sandsynligvis betyder øl. Og præcis hvad der så er baggrunden for, at det hedder ølsted, om de har lavet særlig meget øl, eller det er specielt god øl, det kan så ikke afgøres her. Vi har ølsted på Fyn, som I kan se, tydeligvis skrives på en betydelig anderledes måde, og der er det første led nærmere øl i betydningen kostal. Sted findes i og for sig også i vores sprog i dag, men det har altså også været brugt mere bredt som bebyggelsessted, og det er nok i den betydning, at de fleste af bebyggelsesstederne og bebyggelsen, som vi ser her på punktkortet, skal forstås. Der er igen gammelt ord- og navnstof forledet og findes i hele Vesteuropa, men ikke blandt de skandinaviske bebyggelser i dagen dag. Så altså med forbehold for bebyggelserne op i Vendsyssen, så er det sandsynligvis samtidig med lavbebyggelsen også. En tydelig relation til vikingetid fund, det vil jeg sige, bebyggelsestypen, ligesom de andre nævnte, må være fra før vikingetiden. Inge, jeg har ikke lyst til at udtale de ord, som du har skrevet ned der. Det er noget af det allerældste navnstof, findes blandt Inge. Og hvor gamle de er, det er omdiskuteret, men det er i hvert fald helt tydeligt, at de er ældre. Kirke Hyllinge, der er det første led, måske af gammeldansk ord, det vil sige mindst, at der egentlig var noget, der hed dansk, eller er det lige frem tilbage til urnordisk, altså fra den periode, hvor vi talte et fælles sprog i hele Skandinavien. Men altså i betydningen vælving, altså, eller mere præcist i forhøjning, så det vil sige, at der har været et eller andet sted, som har været højere end de omkringliggende. Inge har ikke en betydning i sig selv. Det er ligesom en afledning, hvor der angiver, at det, der er i første ledet, at det er noget, der er mere af end det omkringliggende område. Og som sagt, gammelt ordstof som første led. Findes hele, det hele det fællesgermanske sprogområde, men ikke blandt de vikingetidige bosættelser i Danelagen. Det skrives typisk ing i Jylland, men inge på øerne. Det er dialektale forskelle, men der er ikke nogen betydningsforskel som sådan. Ofte større bebyggelser og ofte kirkebyer. Nu er jeg gået lidt hurtigt over nogle af de her tabeller her, men som I kan se, så sammenligner jeg hele tiden for hver enkelt navntype, så sammenligner jeg henholdsvis med Torp og den samlede gruppe af ældre. Og så har jeg en måde at sammenligne dem på. Ligesom jeg er ved de enkelte grafer, når jeg snakker om relationen til det arkeologiske fundmateriale, sammenligner med henholdsvis Torperne og de relativt sikre ældre grupper. Og Inge har her igen en tydelig korrelation til det vikingetidige fund. Bjerg er til gengæld lidt mere blandet gruppe. Bjerg bruges også i det danske sprog i dag, og betyder i og for sig bare en større forhøjning i jordens overflade. Og det betyder altså ikke nødvendigvis, at det er en meget stor bakke. I kan se, at mange af bjerg, landsbyerne og bebyggelser, som vi ser her, findes i det vestjyske område, og det er jo ikke lige frem, fordi det vestjyske område er det mest kopierede, for at sige det mildt. Så altså bare en mindre bakke kan nemt få betegnelsen bjerg. Nogle af ordene er svære at tolke i ved den navntype her, men også mange af dem, der er lige ude landevejen. Der er hele 11 eksempler på Egebjerg og 5 eksempler på Ravnsbjerg. Og om Ravnsbjerg så angiver, at der er mange ravn i nærheden, eller at det er en bebyggelse, som ejes af en mandsperson, der hedder Ravn. Det kan man ikke afgøre. Sikkert i hvert fald. Begge ting er fuldt ud mulige. Som sagt, både ældre ord, men også en lang række nyere ord. De findes også i Danelagen. Og der findes både meget store med kirkebyer, særligt mange i Østdanmark, men der findes også en lang række mindre bebyggelser, ofte i de mere marginale jyske egne, altså de hedeegnene. Hvis vi ser på tallene, så er de rigtig mange af de små, trækker gennemsnitligt betydeligt ned, så bjergen ligger sig lidt mellem, på mange måder mellem Torp og de sikre ældre, og præcis det samme ser vi faktisk
her i forhold til relationen til det fundmateriale fra vikingetiden af. Det er altså rimelig tydeligt, at vi her har en navntype, som strækker sig over en meget lang periode. At der både er i hvert fald som minimum nogle af dem, der er ældre, men også at der er en hulens masse yngre og sandsynligvis helt små og helt sene bebyggelser fra senvik middelalderen. Og det er selvfølgelig, eftersom at der er så mange af de helt små og helt sene, så dominerer de billeder og trækker det voldsomt ned. Men vi skal altså ikke glemme, at bjerg, der findes der også blandt dem betydeligt store bebyggelser imellem. Men de små dominerer. Og det er noget, der gør sig gældende for rigtig mange af naturnavnene, fordi bjerg er i og for sig et naturnavn. Det vil sige, at man har et naturnavn, et navn, som angiver en bakke, eller et bjerg, eller en å, eller et sø. Og så, når der så kommer en bebyggelse ved det område, så overtager bebyggelsen så det naturnavn. Og her har jeg prøvet at udvælge alle naturnavne, hvor bebyggelserne er markant mindre end tårerne. Altså hvor den er mindre end en 50% af en gennemsnitlig tår. Og så springer de helt små naturnavne bebyggelser frem. Og hvis der er nogen, der kender det historiske danske landskab, så kan I se, at der er en meget stor overrepræsentation i hedeegnene og i skovegnene. Og det er for eksempel de vestjyske hedeegne, som er de største, men der findes også masser af overdrevs- og hedeegne i Vendsyssel, hvor der også er mange af de her helt små og helt sene bebyggelser med naturnavne. Og så omkring den fynske skovegn med centrum i Vissenbjerg, der er der også mange af de helt små bebyggelser. Så altså naturnavn og særligt tydeligt med bjerg måske. Der er der enkelte gamle, enkelte store, men rigtig mange af de små. Så kan vi tage rød som navntype også. Ja, alle rød, hvor første led sikkert er alt, altså samme som eltræer og asminrød, hvor det er meget tydeligt i den første kilde, at det er Asmund, altså et personnavn. De har nogle relativt karakteristiske geografier, de her bebyggelser her. I kan se, at de er først og fremmest vendt mod øerne og de allerøstligste dele af Jylland. Og det vil altså også sige de egne, hvor der var kendt fra historisk tid som de mest skovrige. I kan se, at de største koncentrationer af navnene findes omkring Vissenbjerg, Vissenbjergske skovområde. Og så ikke mindst i Nordsjælland, som jeg nævnte tidligere, hvor der slet ikke fandtes nogen af de gamle bebyggelser, og hvor der til sydenlande i løbet af vikingetiden og middelalderen skete en relativt intensiv skovrydning i den egen her. Så altså, det her har vi muligheden for at bruge navntypen som en indikation på på skovrydningsområder, eller særligt store skovrydningsområder i vikingetiden og middelalderen. Som sagt, det betyder rydning, og det er ofte nyere landskabsbetegnelser. Der er få og ganske usikre eksempler fra Danelagen. Og nu nævnte jeg, at hvis en navntype ikke fandtes i Danelagen, så man ofte som udtryk for, at den var ældre end dengang skandinaverne tog til England. Men der er selvfølgelig også den mulighed, at navntypen er yngre, det vil sige, at den slet ikke var i brug på det tidspunkt, hvor skandinaverne tog til Danelagen. Og jeg tror i hvert fald, det er en del af forklaringen på, at der simpelthen ikke er, ja, hvis der er rød bebyggelser i England af skandinavisk oprindelse, så er der kun meget få, og det diskuteres jo stadigvæk, om det hele taget findes. Så vi har måske her en navntype, som er yngre end Torp, altså fra den tidlige del af middelalderen, eller middelalderen bare. Der er både store og med kirkebyer, men det er så ofte i Østdanmark, i de der skovrydningsområder. Og fundkonstruktionen relaterer overhovedet ikke til vikingetiden. Faktisk er den modsatrettet. Jo længere væk man kommer fra rødbebyggelserne, jo mere fundkonstruktion, eller jo flere fund er der fra vikingetiden af. Og det er jo sikkert udtryk for, at mange af de her rødbebyggelser er anlagt i
noget væk fra de gamle bebyggelser. Så må det være tid til, at vi kan snakke om, hvor I kan finde mere viden. Og det er oplagt, at man kan henvise til, som en start til Danmarks stednavn, som er en lang række af bøger, som er udgivet med stednavnene. Herred for herred eller amt for amt. Og den er stadigvæk en bogudgivelse, der er i gang den dag i dag. Men selve navnetolkningerne er også lagt i en database, som man kan tilgå på danskestednavn.navneforskning.ko.dk. Og der kan man søge på et stednavn, hvis man klikker øjet ind og trykker enter, så får man så de stednavne, som hvor øjet, som staves som øjet. En anden fantastisk kilde, det skal lige siges, at Danmarks stednavn er ikke landsdækkende endnu. Der er stadigvæk dele af landet, der er cirka en tredjedel af landet, der ikke er blevet dækket endnu. Og hvor tolkningerne, hvor der ikke findes tolkninger for de enkelte stednavne. Og derfor er Danske Stednavn af Bent Jørgensen en fantastisk kilde. Han har ikke alle stednavnene med, det er kun en bog. Men til gengæld så er alle de største bebyggelsesnavne og alle de vigtigste bebyggelsesnavne med i den. Det er også en rigtig god kilde. Så skal jeg selvfølgelig også gøre reklame for min egen bog, bebyggelser og stednavntyper, med omhandler praktisk talt det, som jeg lige har snakket om. Og så inde på arkiv for navneforskning, som det hedder i dag, det kan I bare google på, så kommer frem til den sti her. Der er der også en række udgivelser, som man kan finde henvisning til der. Og så er der rigtig meget af navneforskningen, der foregår i skandinavisk sammenhæng, i regi af NORNA, som er Nordiske Samarbejdskomité for Navneforskning, hvor det så er typisk danske og svenske og norske, islandske og færøske og finske forskere, der bidrager til forskellige antologier og lignende. Godt. Så vil jeg gerne sige tak for opmærksomheden. Og der er stadigvæk 8 minutter til spørgsmål, hvis det skal være nogen. Der er heldigvis kommet en hel del spørgsmål. Godt. Og jeg vælger jo bare med hård hånd, hvad for nogle jeg synes er rigtig, rigtig spændende. De er sådan set rigtig gode alle sammen, men nu starter vi bare fra en ende af. Og et af dem, jeg synes var lidt skæg, og jeg faktisk også selv lå mærke til, det er det her. Et spørgsmål, der hedder, starter med ros, fordi det er jo super spændende. Og her er et spørgsmål vedrørende graferne med lev og hem. Fundene i bufferzonen, de ser faktisk ud til at gå lidt op igen ved 2,5 km afstanden. Er det så, fordi man nærmer sig bufferzonen for en anden by? Ja, det er rimelig overbevist om. Det er jo ikke sjældent, at de gamle byer ligger endnu længere væk. Men der er trods alt også nogen, som ligger relativt tæt på hinanden. Ikke mindst, hvis der har været nogle gange kan man næsten se, at der er en stribe af ældre bebyggelser langs et vandløb, for eksempel, eller nogle af de rigtig gode kulturlandskaber. Så den begynder simpelthen at gribe ind i nogle af de gamle bebyggelser. Ligesom jeg også tror, det er en del af forklaringen på rød, at grunden til, at den faktisk stiger, jo længere kommer væk fra rød, det er, at den der begynder at gribe ind i nogle af de andre gamle byers nærhed. Så ja, godt set, og jeg er enig. Ja, vi bliver lidt i det samme. Der er et spørgsmål her fra Jannik, der spørger. Peter, du har målt ud fra fund og fortid med vikingeregistreringer. Men kunne det ikke være interessant at foretage nye målinger ud fra de mange fund fra både yngre og ældre germansk jernalder, som er registreret på de enkelte museer gennem de sidste 20-30 års detektorfund? Jo. Skal jeg uddybe det? Jeg er fuldstændig enig. Der er jo sket en eksplosion af viden de sidste mange år. Der er så også nogle problemstillinger ved de kære amatør-arkeologer og detektorfolk, fordi de går efter bestemte steder, hvor de forventer at finde noget. Så der kan jo klart være nogle bias i det.
Men det ville være interessant at prøve at lave og gentage nogle af de her analyser. Og hvis man, det skal jo siges, at der er rigtig mange problemstillinger i datasættet fra fund- og fortidsminder, fordi at der har været forskellige arkeologiske praksiser fra de enkelte museer, og der er forskellige biases, der er nogle forventninger om, hvor man finder noget, og derfor finder man måske også flere, fordi man graver mere på bestemte steder. Så der er en lang række af problemstillinger, som jeg slet ikke kunne præsentere her, og det står beskrevet nærmere i, i bogen. Og på samme måde, så hvis man gjorde det, som Jannik foreslog, så vil det selvfølgelig også komme en lang række af nye problemstillinger. Men det betyder jo ikke, at man skal forsøge, man skal jo gøre det på et eller andet tidspunkt, hvis man spørger mig. Og så må man prøve at tage hånd om de forskellige skævvridninger, som der nogle gange er. Og jeg vil kun give ham ret i det. Jeg har faktisk i en enkelt artikel fra Fyn af prøvet at inddrage fund fra den sidste del af jernalderen. Men kun fra Fyn, og det kan man også prøve at dykke ned i. Men generelt så har jeg ikke forsøgt at udvide analyserne. Jeg har ikke forsøgt at gå nærmere ind i en bestemmelse af, hvor gamle bebyggelserne er. Så jeg har holdt mig lidt fra at sige, at jamen, nu tager vi udgangspunkt i, i vikingetiden for at finde dem, der allerede fandtes dengang, at de bebyggelser, der allerede fandtes dengang, at vikingetiden begyndte. Men man kan nemt med fordel udvide de her analyser. Og det kunne være fantastisk at prøve at gøre. Ja, og vi iler videre, og vi har endnu et spørgsmål fra Jannik. Det er et spørgsmål, som muligvis er svært at besvare, men ung og hem, de findes primært i Vestdanmark, mens løse er primært i Østdanmark og Sverige. De hører alle til de ældre navnetyper, og kan man formode, at det beror på en sproglig forskel, eller er det et spørgsmål om dialekt? Dialekt er også en sproglig forskel, hvis du spørger mig. Men det kommer an på præcis, hvordan man definerer det. Men alle stednavne har jo forskellige regionale udbredelser. Vi så også ved Torp, at de fandtes i Danmark og den sydlige del af Sverige oprindeligt, men kun i meget lille grad i Norge. Så altså alle stednavntyperne har jo forskellige regionale koncentrationer. Og så er der næsten altid nogle engle, som ligger og flagrer lidt, men der er nogle bestemte typer, som er blevet brugt i nogle bestemte egne. Og i nogle tilfælde, så kan man forklare det ud fra landskabet. Altså når for eksempel rød er så markant overrepræsenteret i de store kendte skovområder, så tror jeg jo, det er på grund af landskabet, at de fandtes der. Når man ser sådan noget som heme eller heim, hvad man nu udtaler det som, så tror jeg ikke, at det er en landskabsmæssig forskel. Og de fandtes jo også længere østpå. Så altså, bestemte typer af navns geografi kan både skyldes forskel i, hvad der var mest almindeligt at bruge, og så kan der skyldes forskel i, hvad der er for en landskabstype, det er passende at bruge de pågældende. Hvis vi tager løse øvrigt, så betyder det jo også lysning, altså en lysning i en skov. Så det kan også nemt relatere sig til landskabstyperne. Ja. Der er kommet rigtig mange spørgsmål, som går på de her efterled, og jeg tænker, det vil simpelthen tage for lang tid, hvis vi skal gennemgå alle dem. Så jeg tænker, vi lige slutter af med et sidste spørgsmål, som faktisk går på noget af det første, du sagde. Og det kommer fra Jakob, som siger: nævn gerne, hvordan du har sluttet Freja og ikke Frej eller Frøj i Frølunde eksemplerne. Jamen det er også det er omdiskuteret, om det er det ene eller det andet, eller kan være begge ting. Og jeg har også fået spørgsmål før. Ben Jørgensen har tolket det som Freja, og jeg har stor tiltro til Ben Jørgensen. Jeg tror, det er det korte svar. Men det er også en fin mulighed, at det kan være Frej. Så det er rigtigt. Det må være, at den længere lander. Ja, men hvad siger du?
Er det vores cue til at sige tak for i aften? Det passer vel næsten på minuttet, gør det ikke? Det synes jeg, det ser ud til at gøre. Så vil jeg sige tak for opmærksomheden. Tak for i aften. Og tak for i aften, ja.